Mobilen er vigtig for mig, fordi så kan jeg komme i kontakt med andre folk, jeg ikke er sammen med, og fordi så kan jeg høre musik og sådan få måske et lille hul i hverdagen engang. Min mobil er vigtig for mig, fordi at jeg kan komme i kontakt med venner og være på sociale medier. Jeg bruger den til at komme i kontakt med andre og sådan noget, så også til at få inspiration og sådan nogle ting. Jeg tror, jeg bruger omkring 2 timer på min mobil hver dag. Jeg tror, jeg bruger 3 timer på min mobil hver dag. Jeg bruger, altså hvis jeg ser film eller sådan noget, så er det jo sådan en time, men det er ikke hver dag, jeg gør det. Jeg bruger den også meget, mens jeg laver noget andet. Så jeg hører for eksempel noget lydbog, eller noget podcast, eller musik, eller sådan noget. Jeg synes, det er helt fint ikke at have mobilen den første måned af skoleåret, fordi at vi lærte hinanden at kende på en anden måde, og vi kom til at snakke med hinanden, uden at der var en masse distraheringer i vejen. Fint nok ikke at have min telefon den første måned på skolen, fordi at jeg mødte en masse nye mennesker, og jeg ikke rigtig havde behov for den. Jeg synes, det var meget fint, og fik lært nogle altså hinanden at kende uden skærmen og uden at folk blev altså asociale af deres telefoner og sådan. Jeg tror, at mobilen forstyrrer mit arbejde i skolen til dels, fordi at den kan være distraherende, fordi man får notifikationer om ting, der sker andre steder på andre tidspunkter. Min mobil forstyrrer mit arbejde nogle gange i skolen, fordi at det godt kan være lidt kedeligt nogle gange, så bruger jeg min mobil. Jeg tror, nogle gange det godt kan forstyrre min skolearbejde en lille smule, men ikke så meget, tror jeg. Jeg ved det helt. Hvor lang tid tror du, du bruger på mobil om dagen? Mellem 2 og 3 timer. 2 timer. Jeg tror, jeg bruger 1 time om dagen. 2 timer.